Hej så. Jeg er i Nice lige nu. Hvad laver jeg i Nice, kunne du spørge? Jo, jeg er simpelthen nede at arbejde. Jeg har et foredrag, jeg skal have færdigt til om en uge. Jeg har også nogle andre ting, jeg skal have set på. Hvorfor er du så taget til Nice og gør det, kunne man spørge? Jamen det er jeg simpelthen, fordi jeg er nede med to andre kolleger. Vi laver sparring, vi arbejder, og vi spiser nogle gode middage. Det kan jeg virkelig anbefale. Det skulle du tage at prøve. Det behøver ikke være Nice, men et andet sted, hvor der er rart at være, og hvor du virkelig får lavet noget. Nøj debatter. God tur.